Velkommen til Tænk i TV. På en smuk, smuk sommerdag står jeg her sammen med skønne Christian. Og jeg står her sammen med skønne Janus. Og har måske sammen skabt en lille baby af det mest følsomme afsnit af Tænk i TV nogensinde. Og vi længes jo alle sammen efter nogen at være sammen med Janus. Og det er der heldigvis mange andre, der gør os. Og det er der nogle gange nogen, der laver film om. Og nogle gange så den kærlighed, man leder efter, det er ikke nødvendigvis et menneske. I den her film, som vi ser den her gang, den hedder Her. Den er halvgammel, og den handler om romantisk kærlighed mellem en computer og et menneske. Ja, yeah. Det er faktisk meget smukt. Det kan blive meget smukt, og det kan måske blive så smukt, som man næsten har svært ved at forholde sig til andre mennesker. I hvert fald fælder man en tårer, når man ser den her film. Og måske gør I det også, da I hører den her uges Tænk i TV. Så egentlig bare gå hjem og lyt. Det bliver rigtig godt. I kommer ikke til at fortryde det. Og god ferie. Hej. You feel me with you right now. I've never loved anyone the way I love you. Me too. Now we know how. Million miles away.